og hjertelig velkommen til kanalen Forever Knitting. Mit navn er Annie, og endelig har jeg italiensk grund under fødderne. Jeg filmer nemlig fra lejligheden i Bibione i Nordøst-Italien, hvor jeg har været en lille uge. Jeg har brugt hele eftermiddagen på at forsøge at lave den her optagelse. Det startede med at skulle sidde og spille smart med en kold Aperol, men det amerikanske militær, det ville det anderledes. De har haft flyvninger i luftrummet. Der er en militærbase oppe i bjergene, og dem kan man altså ikke være op imod. Det larmede simpelthen for meget. Jeg håber, de holder fri for i dag, så jeg kan få lov at lave optagelsen, for det er jo et stykke tid siden, I har hørt fra mig. Vi starter med strik og lækkert garn, og så skal I nok høre lidt om turen og livet hernede. Det tager vi til sidst, så de af jer, der ikke vil bruge tid på det, kan hoppe af, når vi kommer dertil. Lad os starte med det, jeg har på, min pottewear. Det er jo min top, min Vasco Rossi top, strikket i linduld fra Garnusal. Det er mit eget design her med logoet. Det har jeg fortalt om tidligere. Grundopskriften er Isabel Kramers Pierre 39, og opskriften er købt på Ravelry. Jeg rejser mig lige op, så I kan se logoet. Det er jo et, jeg har tegnet af efter den italienske rockstjerne Vasco Rossi, VASCO. Og jeg har lavet den godt lang, så den går ned, og den har en flot drejet rib for neden. Den er strikket op fra og ned, og så har den de her helt fantastiske, flotte skuldre. Jeg kan så godt lide denne her kant, som den har med drejet rib. Og heroppe er det bare en rå kant. Og da jeg skulle lave det her, det har jeg vist jer tidligere, hvordan jeg har tegnet det af fra hans logo, så brugte jeg den teknik, der hedder Back Ladder Jacquard, og den er super god. Den giver ligesom sådan nogle stiger på bagsiden, så man ikke har, for I godt se, hvis man skal have den blå tråd til at løbe her bagved, så vil det blive rigtig langt, og det er en super god teknik til den slags, så kender du den ikke, så gå ind og tjek det. Det er bare super godt, det er fleksibelt, du kan opfinde en maske på bagsiden, når du har brug for det, og du kan lukke den af, når du ikke længere har brug for den. Jeg er vild med linduld fra Garnusal. Det er jo en kvalitet i 80% uld og 20% hør. Jeg synes, den er dejlig blød at have på. Jeg kan godt lide den både til beklædning og til tæpper og puder. Sjaler har jeg brugt det til. Jeg har strikket rigtig meget linduld. Og så synes jeg, den er prisvenlig. Normalprisen er 29 kroner per nøgle, og den har en lang løbelængde. Den 27. maj skal vi til koncert hernede med Vasco Rossi, og det er selvfølgelig derfor, jeg har strikket mig denne her top, som jeg skal have på til koncerten. Jeg har en ting mere, jeg har strikket i, eller er ved at strikke i linduld. Det er, jeg kan finde opskriften, det er et tæppe, og det er den model, der hedder Snow Blanket. Det hele har været pakket ned her. Og det har jeg liggende herinde, så vi bare se. Det er en opskrift, der er gratis fra Ravelry og ser sådan her ud. The Blanket of Snow. Og det er en opskrift, jeg har haft liggende i flere år. Jeg har sågar også haft garnet liggende. Det har jeg valgt at strikke i linduld i de her to farver. Den helt mørke grå og den råhvide. Og så har jeg lige twistet den med kanten med en lille rød kant. For det er nemlig sådan, at når vi kommer hjem til efteråret, så skal vi have sådan en rød lænestol, og der skal det hænge på armlænen. Opslagsmetoden var en ny, jeg ikke kendte. Den hedder Chinese Weight Twist Cast On. Gå ind og søg på den. Den er super nem med en hæklenål over pinden. Det er ikke noget, der er besværligt, men prøv at se en flot kant. Det ligner næsten en I-cord kant, man laver, men man har bare maskerne der med det samme, man skal ikke til at samle op i dem. Så det synes jeg giver en fin lille twist. Tæppet er jo strikket i den teknik, der hedder vævestrik, og det er super smart, fordi du strikker kun med én farve ad gangen. Sidste gang var det en bagefter jeg havde filmet, der spurgte om I ikke måtte se det på bagsiden, og selvfølgelig må I det. Der hænger lige på hæftetråde, men som I kan se, så er der altså ingen lange tråde
eller noget, man kan hænge fast i, og det er jo super godt til et tæppe. Jeg har måttet modificere opskriften, så den passer til den størrelse tæppe, jeg vil have, og jeg har valgt, at jeg vil have 6 stjerner i bredden, og jeg håber, energien rækker til 8 stjerner i højden, men skulle det blive kvadratisk, så går det nok også. Det giver dejligt stof, og det giver nogle, prøv at se, det giver nogle pæne kanter også her. Jeg strikker det på pin 3,5, og ja, det var egentlig meningen, at jeg skulle have haft det som bilstrik til turen, men mønsterstrik pin 3,5 og ned ad de tyske motorveje, det er altså ikke nogen god kombination, så jeg måtte finde på noget andet. Og det jeg fandt på, det var faktisk også et tæppe, men et hæklet tæppe. Og det er også en gratis opskrift, der hedder Boho Stripes Blanket, og ser sådan her ud, og kan findes på thesnugglery.net. Det er hæklet på nål nummer 5 i kanten, og ellers 5,5. Og det er jo afghansk hækleteknik. Super nemt, jeg kendte det ikke i forvejen. Jeg har valgt at hækle mit tæppe i Alaska fra Drops. Det har jeg valgt, fordi jeg vil gerne have en ren uld, der ikke var superwash-behandlet. Jeg skulle også have noget, jeg kunne finde i de farver, jeg gerne vil have. Den her, jeg mener, de kalder den perlehvide, og så er den mørke grå. Og så har jeg en karrigul i kanten som kontrast. Og det sad jeg altså hæklet på i bilen. Og ja, I kan nok se, at jeg er blevet ret vild med det. Fordi det er altså blevet ret stort. Det er lidt svært at vise frem. Men der skal være 202 striber i højden, inden den gule kant, der skal afslutte det. Og jeg har markeret, det her, det skulle cirka være halvvejs. Så ja, der er det til et par timer endnu. Udover det var super godt at sidde med i bilen, fordi det er så nemt og meditativt, så har det været rigtig godt hernede de første dage at sidde og hækle på herude på altanen om morgenen. For vi er jo i starten af sæsonen, så der er stadigvæk lidt køligt her om morgenen, og så har det været dejligt at kunne have det ned over mine ben. Jeg håber at få det færdigt, sådan at når vi skal hjem på ferie i løbet af sommeren, så kan jeg få det med hjem til Danmark, så det ikke skal fylde i bilen, når vi kører hjem og lukker sæson. Men der er til et stykke vej endnu, og tykt og lækkert bliver det. De af jer, der følger mig på Instagram, ved, at jeg har haft nogle problemer med garnet. Det var nemlig sådan, at jeg bestilte det ved Rito, og det kom fint dagen efter, tror jeg, eller 2 dage efter, og jeg kunne gå i gang. Da jeg så gik i gang, så opdagede jeg, at jeg kunne ikke hækle lige så langt med den grå, som jeg kunne med den hvide. Og det gav mig anledning til at prøve at lægge mit garn på vægten. Og så viste det sig faktisk, at næsten samtlige nøgler af den grå vejede 546 gram med banderole i stedet for 50 uden banderole. Så jeg måtte have fat i Rito, og de var søde at sende mig nogle ekstra nøgler med det samme. Det kan de jo ikke gøre for. Og ville gå tilbage og snakke med Drops om det, sagde de. Men det gav mig den tanke, at vi bør jo egentlig altid veje vores garn, når vi har købt det, for at være helt sikre på, at vi også har fået det, vi har betalt for. For havde jeg nu ikke gjort det, så var jeg altså kommet i klemme og ikke haft garn nok. Nu gør det ikke så meget til et tæppe, jeg kunne have undladt nogle striber, men det er da ærgerligt alligevel, og man har jo betalt for det. Og man kan sige, det er ret mange, hvis man regner det om i procent, så er det faktisk ret mange procent, man mangler. Hvis jeg mangler 5% eller 5 gram på hver 50 gram. Ikke også? Så, men lækkert er det, og det skal jo så have de der skal lave sådan nogle kvaste og sættes på. Så ja, der er i hvert fald til lidt tid endnu, og jeg må sige, jeg er simpelthen så bidt af det, så jeg vil ikke garantere, at det bliver det sidste. Det kunne godt være, at jeg fandt på at hækle et mere. Jeg kunne tænke mig måske noget et blå og grønt med en rød kontrast. Det må vi se. Så det var de 2 tæpper, jeg havde. Så havde jeg jo nået at sy mig en dejlig strandprojekttaske. Og jeg nåede også at sy
store strandtasker, både til min mand og jeg, det her vidunderlige stof hen fra Karsten. Jeg har syet i det før. Jeg var glad for, at han stadigvæk havde det. Og nede i den, der gemmer der sig et knus til mig selv. Det er nemlig sådan, at jeg er gået i gang med Cardicocon af Anne Wenzel. Og den har jeg været i gang med tidligere, men den er jo egentlig lavet i 1 tråd tynd uld og 2 tråde mohair. Og jeg forsøgte at lave den i 1 tråd uld og 1 tråd mohair og løb sur i det, fordi der ikke er nogen måltegning, så jeg havde ikke rigtig noget at gå efter. Sådan er det jo, når man kaster sig ud i noget, hvor en strikkefasthed ikke passer. Men det gør den nu. Jeg har valgt at strikke den i en tråd af den her højlandsuld fra Garnudsalg i farven siv. Og så har jeg 2 nøgler mohair. Jeg har lige taget nogle med banderole. Det I kan høre, det er altså en dreng, der spiller bold nede på gaden. Sådan er det at bo i byen. Det må I tage med. Den hedder farve 9822 og er fra Sandnes. Og denne her farve 29 fra Drops. Og umiddelbart skulle man jo ikke tro, eller ikke synes, at de helt passer sammen. Men det synes jeg faktisk, de gør, når de bliver strikket sammen. Det her er ryggen. Man starter op fra og ned. Og jeg synes faktisk, det er svært at vise i modlys, men hvis nu lige gør sådan. Jeg synes faktisk, den gule vanilje, den tilfører det lidt grønlige en varme. Det er jo i det her meget, meget flotte mønster. Og det er også beskrevet i opskriften, og ved I hvad, det er da noget så besværligt, om man skal bruge en hjælpepind til det. Anne Wenzel, hun har lavet en instruktionsvideo på en, og det skulle være en nemmere måde, og det synes jeg altså ikke, det er. Ved I hvad, man kan sagtens strikke maske nummer 2 på pinden, og så strikke nummer 1 bagefter, og så tage dem af begge to, så går det altså bare noget nemmere. Og det må godt være nemt, det behøver ikke altid at være så besværligt. Det må godt være simpelt. Det bliver rigtig, rigtig dejligt blødt, og jeg har en lille smule travlt, fordi der er mohair i, og det kan man altså ikke strikke på hernede, når det bliver varmt. Så klister det i fingrene. Så jeg vil rigtig gerne nå, måske ikke at blive færdig, men i hvert fald at nå et godt stykke, inden at varmen for alvor sætter ind. Og det ved man ikke lige hvornår, men vi er jo stadigvæk i starten af sæsonen. Jeg kunne godt finde på at strikke, men jeg kunne godt tænke mig en i blå, og det ville i så fald være 1 tråd uld og 1 tråd mohair, men så ville jeg jo have den her mål efter, og det havde jeg ikke sidste gang, det havde jeg jo ingenting at gå efter, så det løb jeg sur i. Men jeg har lagt mig i denne her imellem, den er i 2 størrelser, og den skal jo være lidt oversize, men jeg er ikke til det der meget store voluminøse, så jeg har altså lagt mig i maskeantallet imellem de 2. Og det har jeg simpelthen bare gjort ved, når man tager ud her, og tager ud til, jeg synes, jeg havde de antal masker, jeg ville. Og så de yderste her, det bliver i begge sider, det bliver til kanten, hvor ærmerne skal sættes i. I bare se. Det bliver nemlig strikket med i, det er ret smart. Se, den kant der, det bliver strikket med ned i rygmaskerne, og det er så det, jeg er i gang med nu. Men som sagt, så bor den i denne her strandprojekttaske, hvor jeg har sat noget, det er jo foret med volumenflis, og jeg har sat sådan noget gul stof i med små prikker, og selvfølgelig mit eget mærke. Og den bliver helt genial at have med til stranden, for den kan jo stå uden at vælte, og så er jeg fri for at få sand ned i mit strikketøj. For hvis der er noget, jeg hader, så er det sand. Så kan man jo godt spørge sig selv, hvad jeg laver her, men der er jo da heldigvis også meget andet end sand og strand. En sidste ting, jeg er i gang med, det er denne her hobby af Jane Balle, som min mand meget længe har ønsket sig. Og ja, det er altså ikke det mest fancy at strikke. Jeg må sige, en herretrøje på pind 3,5, det må siges at være ren kærlighed. Den bor nede i denne her taske. Jeg har også lige noget at sy. Og den havde jeg i bilen, for jeg strikkede også på det i bilen. Og den var helt genial, for ved I hvad? Den står fint i bunden af bilen, og garn, det bliver dernede i, mens man arbejder. Man har det ikke til at fare rundt og sidde fast alle mulige steder. Så, og den er også rigtig god herude på altanen, når jeg sidder og strikker, fordi så har jeg også styr på mit garnnøgle.
Hobby er jo strikket i 2 tråde Coast fra Holst Garn, som er uld og bomuld. Og jeg har tidligere strikket en hobby til min svigerfar i netop den garnkombination. Bomulden i den kombination gør, at den får lidt tyngde, og det er også flot, men mine hænder er altså ikke så vild med det der bomuld. Så min mand han ville rigtig gerne have den i Ecosoft Melange fra garnudsalg, og det får han i denne her farve, der hedder Dark Denim. Den kan nemlig også passe til strikkefastheden, og så bliver den lidt mere let i det. Og jeg tror, der er mange mænd, der har det ligesom min mand, at det må ikke være tungt og tykt. Den er strikket op fra og ned, og jeg har haft rigtig travlt for. Jeg ville gerne nå ned og sætte fra til ærmer, inden vi skulle afsted. Så var det jo bare at strikke rundt det der meget kedelige stykke, som jeg synes det er. Jeg har sat en markeringstråd i her, hvor jeg skal hækle og klippe op, og så skal der jo sættes en lynlås i. Og det er også derfor, det har taget min mand lidt længere tid at overtale mig til at strikke til ham. For jeg er altså ikke vild med, at jeg skal sætte lynlås i strik. Jeg synes, det er svært at gøre pænt. Men jeg har gjort det før, så det kan jeg nok også gøre igen. I hvert fald kan jeg rigtig godt lide modellen, og prøv at se, fra halsen og ned over skuldrene har den det her flotte rillemønster, og under armen og ned langs siden, der har den også det her mønster. Og det har været rigtig godt. Vi har haft nogle dage her, hvor vejret har været knap så godt, hvor har vi brugt på at køre ud og blandt andet i IKEA og handle nogle små ting til lejligheden. Og i dag har vi været i et plantecenter, en halv times kørsel herfra, og så har vi sådan gasset lidt med, hvor mange centimeter skal vi køre i dag. Og i dag, nu skal jeg se, for der var nemlig knude på garnen, så jeg måtte skifte. I dag har vi kørt 4 cm. Så nu tror jeg mangler 11 cm, før jeg er nede og skal strikke ribkanten, så der er håb forude. Der er lys for enden af tunnelen. Det er virkelig, virkelig kedeligt. Men det kan jo ikke være lige morsomt det hele. Så det var sådan set de projekter, jeg arbejder på i øjeblikket, som jeg havde valgt at vise jer. Nu sidder I så og tænker, vi vil også godt høre lidt om turen derned, om livet dernede, og det skal I få lov til. Vi kørte hjemmefra sidste onsdag. Vi kom først ud af døren ved middagstid. Jeg ved ikke, vi var nok lidt gumpetunge til at blive færdige. Og jeg skulle lige ned forbi vores yngste søn, hvor han arbejder, og give ham et farvelkram. Jeg er ikke så god til det der afsked, men han griner ved mig hver år. Og det er da også godt, at jeg savner ham mere, end han savner mig. Vores børn er jo voksne, og det skal man jo lære. Men mor er man jo bare stadigvæk. Men det gik fint, når vi kom fra Herning ved 12-tiden. Vi var lige inde og hæve lidt kontanter, for det er jo altid rart at have med. Og så gik det derned af. Og jeg havde ondt i maven af savn og hjemmevæg helt til den anden side af Hamburg. Det er værre cirkus med mig hver år, men sådan er det. Trafikken i Nordtyskland, den var som ventet presset, indtil ved en 6-7 stykker om aftenen, hvor de der mange lastbiler, der er kommet på vores veje, de holder ind for at holde for natten med deres køre-hviletid. Så blev der lidt mere luft på vejene, og dernede af det gik. Vi havde flot vejr at køre i, der var tørvejr hele vejen, og efter 19,5 timer rullede vi ind i Bivionen. Nøglen den lå i nøgleboksen som aftalt, for kontoret var slet ikke åbent. Og det var vidunderligt at låse sig ind. Nu har vi været i denne her lejlighed de 2 foregående sommer, og vi har jo en masse flyttekasser til at stå med alle de ting, vi har fået samlet sammen. For det er klart, når man er her så længe, som vi er, så er der mange ting, der skal til, for at man kan fungere næsten lige så godt som derhjemme. Det er jo et lidt anderledes liv, men jeg kan godt lide at bage brød, og brød er dyrt hernede, så jeg har en røremaskine, den skulle have et lille bord at stå på. Vi har robotstøvsuger, vi har vores Dolce Gusto kaffemaskine, og sådan kunne jeg blive ved, og der kommer jo bare mere til maskinparken år efter år. Sådan er det. Men det er fint, vi kan få lov at have det til at stå her, for det var jo helt håbløst, hvis vi skulle have det med frem og tilbage. Nu er vi her så, og
Den første dag var vi rundt ved de handelsdrivende, vores venner, der er her i byen. Det er ikke dem alle sammen, der er her endnu, men vi var rundt og få kendkys og kram og tjavmer her og tjavmer der. Der var gensynsglæde over hele linjen. Det var jo rigtig dejligt. Det er jo ikke bare som at tage på ferie. Det er jo ligesom, vi har vores liv i Danmark, og vi har vores liv hernede. Det er næsten 50-50. Og vi håber at få en rolig sæson i år. Min mand blev meget syg hernede sidste år. Så jeg synes, vi trænger virkelig til at få en rolig og stabil sæson i år. Hvad skal vi så lave hernede? Ja, vi plejer gerne, når folk spørger at sige, at vi skal ikke lave noget. Vi skal bare slappe af. Totalt livsnyderi. Og det er jo også rigtig dejligt. Men det er også rigtig dejligt, at vi den 27. maj jo skal til koncert med Vasco Rossi. Og det er inde i Bibione, så der er ikke længere, end vi kan gå. Vi har været heldige at få billetter, og vi har flottet os og skal sidde på tribunen. For sidste år, der stod vi op på vores gamle ben, og det synes jeg var lidt hårdt for ryggen. Så vi skal sidde ned i år, og det glæder vi os til. Få dage senere, den 31. maj, skal vi til lufthavnen i Venedig, Marco Polo Lufthavnen, og hente vores gode venner fra Samsø, Niels og Anne. De kommer herned og skal være her i 14 dage, og det glæder vi os rigtig meget til. At have nogle danske venner hernede og være sammen med, og ja, de skal da nok også præsenteres for nogle af vores italienske venner. Vi skal nok ud og se lidt sammen, og det skal nok blive rigtig hyggeligt. Vi kører dem tilbage til lufthavnen den 14. juni, og en uge senere, der kommer vores feriebekendte fra Haderslev, Gurli og Gregers, og ja, de skal som altid være her i godt 5 uger, så det bliver også rigtig dejligt, for der er ikke nogen af vores børn, der kommer herned i år. De har travlt med ungdoms- og familielivet, og sådan skal det jo være. Men så er det jo dejligt, at der i hvert fald er nogle venner her. Så vi har også mange italienske venner, og jeg må sige, at jeg har allerede haft gavn af mit sprog. Jeg har jo været flittig på appen Duolingo. I næsten 600 dage i streg har jeg læst italiensk, og jeg kan godt mærke, at nu begynder jeg virkelig at kan tale italiensk og kan bruge det til noget. Og det er jo rigtig dejligt. Altså for eksempel i går måtte vi tilbage til Gran Fiume shoppingcenteret med de hønder, vi havde købt til vores havestole, fordi de var for store. Og det fik jeg da forklaret, og fik dem byttet til nogen, der var mindre, og fik resten af pengene tilbage. Så det er jo ikke helt tosset. Ellers skal vi bare nyde stranden og slappe af og nyde den her lille pinjeskov, som I kan se, jeg har bag ved mig. Vi har været så heldige, at i år er der en grønspætte her. Vi har egern. Jeg har kaldt det første egern, vi så, han hedder Lorenzo. Og ham har vi taget nødder med, og det er han vældig godt tilpas med. Og ja, så er der jo andre fugle selvfølgelig. Om aftenen så sidder de små dværghornugler civetta og tuder i træerne, og det er også vældig hyggeligt. 5 minutter herfra, der er der en lille skov, og der har vi allerede været nede og høre nattergalen synge noget så smukt. Så der er meget natur her, selvom det er ude ved kysten. Så det nyder vi rigtig meget, at der er grønt, og nu har vi også blomster på altanen, for vi har været i det lokale plantecenter i dag, så der er kommet lidt atmosfære. Vi har fået købt en stor marguerit, nogle lavendler og selvfølgelig nogle friske krydderurter. For hvis der er noget, det italienske køkken kan, så er det noget med friske råvarer, og det nyder jeg altså. Vores penge, de strækker noget længere til fødevarer hernede, og det er noget bedre kvalitet, så det er rigtig dejligt. Jeg vil pakke sammen for nu. Det var dejligt, at militæret de holdt fri for i dag. Det er muligt, at jeg resten af sommeren laver live, i stedet for at lave forudfilmede optagelser, fordi det tager rigtig lang tid at uploade noget hernede fra. Det vil jeg lige se, hvordan det går med det her, men ellers så forestiller jeg mig, at hvis jeg skal lave nogle lives, ligesom jeg plejer, så bliver det nok søndag aften, og det annoncerer jeg selvfølgelig i god tid. Men tilbage er bare at sige, kan I have det godt derhjemme, og rigtig god strikkelyst, og ciao.
ritorno, ogni volta che cammino e mi sembra di averti vicino, ogni volta che mi guardo intorno, ogni volta che non me ne accorgo, ogni volta che viene giorno, ogni volta che mi sveglio, ogni volta che mi sbaglio, ogni volta che sono sicuro e ogni volta che